til Askepot, hvis du har lyst til at se en super sjov familieforestilling, som er spillet af folk mellem 10 og 18 år. Så bare fyr den maks af og gør alt, hvad I kan for at give alle folk den bedste oplevelse. Askepot er en moderne opera, en anderledes opera, hvor der kun er unge med. Så det er noget helt nyt, og den har Danmarks premiere. Så selvfølgelig skal du komme ind og se den. Det bliver en mega fed forestilling, og vi er rigtig mange på scenen, så det bliver bare mange mennesker og fed lys og fed lyd og masser af fede kulisser og helt vildt flotte kostymer. Så det er virkelig en oplevelse. Det er et mega fedt stykke, som er ungt og sjovt og morsomt, og vi synger, og det lyder mega godt. Det hele spiller bare max.